Kristoffer Vestergaard, ja, så er det også værd at bemærke, at den dygtige højrefløj Andreas Flotmann stadig er ude med hjernerystelse og KIF. Og det er så ikke bare op på Gisle Jesper. Meget, meget, meget forskelligt, når man sådan kigger over de mest scorende spillere i hele håndbold. Så er vi jo op, altså, vi er jo helt op at kysse Kasper Witt. De falder som fluer. Og så ham her, altså, når han får bolden derind.